navn det er Julius Witt. Jeg læser medicin på 7. semester. Jeg har siddet i studierne 2 år, og jeg synes, det er rigtig spændende at sidde her. Studierne det er ligesom det sted, hvor at alle beslutninger, der har en stor betydning for os studerende, bliver truffet. Der sidder halvt studenter og halvt videnskabeligt personale, og de har hver en stemme. Derfor så er det faktisk det eneste sted, hvor vi reelt har noget at skulle sagt. Studienævnet har til opgave at bestemme rammerne for, hvordan uddannelsen er, dispensationer på området og generelt, hvis der kommer nogle sager, der skal implementeres for et studie. Jeg hedder Line, og jeg læser molekylær medicin på 5. år og er i gang med at skrive mit speciale. Og så sidder jeg i studienævnet for molekylær medicin som næstformand. Jeg vil sige, at studerende har i hvert fald 2, måske 3 punkter, vi gerne vil have på. Det vigtigste sager, man arbejder med i studienævnet, det er kvalitetssikre uddannelsen og dispensationssagerne og så meritsagerne. Studienævnet arbejder blandt andet med dispensationssager, så vi er faktisk med til at beslutte, om den her dispensation skal gives eller ej. Og det er jo rigtig relevant for de studerende. Jeg synes, studienævnet giver mig rigtig meget indblik i, hvordan det er, eller hvordan universitetet bliver styret. Man får lidt bedre indblik i de højere lag, altså hvordan fungerer det fra studerende helt op til rektor. Hvordan er de her veje, man kan gå i studienævnet, eller fra studienævnet til rektor. Hvordan bliver man hørt? Ja, klokken er 4. Velkommen til studienævnsmødet. Jeg synes, en af de vigtigste ting, som vi har fået gennemført studienævnet, har været at få afsat midler til at få studenteransatte til at sidde og ordne nogle skemaer for de studerende på medicin. For det er de store problemområder, som rigtig mange studerende bøvler med. Og derfor er det rigtig fedt, at man som studerende kan gå ind og sige, hey, vi synes faktisk, det her er et kæmpe problem, og vi har brug for nogle penge til at ordne det, og så får man det.